Vi skal nu på en rejse til det fjerne Tibet, hvor vi skal op i Himalaya-bjergene, for her lever den tibetanske drage Lammegribben. Her der ser I ørnereservatets lammegrib. Det er en stor han på 5 kilo, som hedder Barbatus. Og han har også ørnereservatets rekord for det længste vingefang, som er 3 meter, når han spreder vingerne ud. Barbatus er en meget særpræget rovfugl, og lammegribben har et helt fantastisk specielt udseende. Derfor har den også fået den fine titel som den flyvende drage. For hvis man kigger på de her fine fjer, han har på vingerne, ryggen og halen, så kan det godt minde lidt om skællene fra en drage. Og hvis man kigger dybt ind i Barbatus' øjne, vil man kunne se, at han har en rød ring omkring hvert øje. Barbatus er en meget intelligent rovfugl, og han kan nemt se forskel på vi mennesker. Men han har nu anset sin falkonær Peter Wenzel som sin mage. Så deres dagligdag består både af at bygge rede sammen, men også at dele foder sammen. Kom og oplev den flyvende og tibetanske drage her på Ørnereservatet.